27 km lang tunnel at skabe det her. Et mini Big Bang, altså et forsøg på at genskabe den proces, man mener fandt sted ved universets fødsel. Og i København, der fulgte videnskabsmænd spændt det, der kaldes alle tiders største menneskeskabte sammenstød. Klokken er lidt i 9. Champagnen lægges på køl på Niels Bohr Instituttet i København. Det bliver sådan en dag, man bare husker datoen på. Det er ligesom, det er ligesom juleaften for en masse forskere. I Niels Bohrs gamle auditorium følger forskere og et indbudt publikum med på stor skærm. Her får vi partiklerne rundt i den her tunnel. På CERN danner en 27 km lang tunnel, kaldet LHC, rammen om det store forsøg. Her skal atomkerner, protoner, accelereres op til noget nær lysets hastighed, og så smadres sammen. Og når vi støder protoner sammen, ja, hvis vi ikke gjorde det særlig hårdt, så ville de bare slå et blødt fra hinanden. Men des hårdere man støder dem sammen, des mere knuser man dem og kigger på de indre dele. De kæmpe store sammenstød skal give fysikerne helt ny viden. Vi kender faktisk kun 5% af, hvad universet består af. De resterende 95% ved vi ikke, hvad er. Vi betragter det som mørkt, og det er faktisk det, LHC gerne skal belyse. Og hver forsker har sine egne idéer til, hvad man vil finde. Det ville være interessant, hvis der var nogen indtil nu skjulte dimensioner, som så viste sig. Og det er der realistiske teorier, hvor man håber på at finde. Eller hvad med den mystiske Higgs-partikel, som giver alting masse? Ja, forhåbningerne er mange. Men hen på formiddagen er der problemer. Det er ligesom et HFI-relæ, som slår fra, så skal man lige finde ud af, hvor det er. Der er en kortslutning, og det er så det, de er i gang med. Ved middagstid kommer partikelacceleratoren i gang igen, og kl. 13 ser det sådan ud på CERN. Og sådan på Niels Bohr Instituttet. Holger Bech Nielsen, velkommen til. Kommer vi nu tættere på at forstå, hvordan universet er opstået? Ja, det gør vi jo, fordi nu har man i dag kunnet lave få 3 TeV-protoner, altså med energienheden 3 TeV, 3,5 af dem, stødet sammen med en anden proton, der også har 3,5 TeV. Det er ganske vist små myggeenergier, men det er 3,5 gange cirka større end det, man havde på den forrige accelerator i Chicago. Men prøv at forklare, hvad er det helt konkret, vi kommer til at forstå? Ja, så kan vi jo komme til at lære noget nyt om, hvordan naturlovene og fysikken er, hvilke partikler, der måtte findes, når man skyder med denne større energi, end den, man har kunnet hiden til. Og dermed får man, det svarer til højere temperatur, når partiklerne skyder mod hinanden med større energi. Men er det, man gør i virkeligheden, det er at sige, at man har en lang række teorier, og det her forsøg, det er med til at finde ud af, hvilke nogle af teorierne er rigtige? Ja, absolut. Det er præcis sådan, det foregår. At man har en masse teorier, som vi teoretikere har foreslået, og så prøver man at finde ud af, hvilke af dem, der er rigtige, og hvilke, der er forkerte. Og der skal nok være nogen, der nu, når LHC rigtig kommer yderligere i gang, der bliver slået ihjel af disse her teorier. Så der er nogen, der bliver skuffet, og nogen, der bliver glade. Jeg kan også fornemme, det kan man godt sige. Jeg kan godt fornemme dig sådan en vis entusiasme i dag. Hvad er du er så glad for ved sådan et forsøg her? Ja, det er jo overhovedet spændende, at vi nu kommer videre, efter at det har taget meget lang tid at komme dertil, at den er kommet i gang, så vi nu kan lære noget nyt om, hvad der sker. I virkeligheden har teoretikerne gået og fundet på teorier i store mængder, og nu skal vi have ryddet lidt op i, hvilke der er rigtige og hvilke der er forkerte. Det finder vi så ud af nu. Holger Bech Nielsen, tak fordi du kom her i aften.